og så løber jeg bare til den, og det er nærmest som om de ikke engang opfatter, at jeg scorer, før jeg løber ud og jubler. Jamen, livet generelt i London er jo meget, hvad kan man sige, ensomt, eller der sker ikke så meget, der er ikke så meget action, som før i tiden. London, normalt er der meget run på, der er mange mennesker, der er meget stress i trafikken, og mange mennesker inde i London, meget turistet. Lige nu er det helt dødt, fuldstændig. Men det synes jeg faktisk har været meget rart, og ligesom kunne falde helt ned, og jeg har vendt mig til at være mere alene med mig selv, bare derhjemme, uden at der skal ske så meget. Så jeg har faktisk begyndt at læse en del, og nyde den her tid mere med mig selv, hvor før i tiden, måske da jeg var lidt yngre, var jeg sådan lidt mere stresset, og jeg følte nærmest, at livet gik forbi en, hvis jeg sad der alene derhjemme. Så der føler jeg, jeg har vokset lidt i den stil, og blevet lidt mere, kan man sige, accepteret, at sådan at tingene er, og så prøver at få det bedste ud af det. AGF på udebane, det har altid været et svært sted, synes jeg. Og bare mod AGF generelt har der altid været masser af action, masser af dueller, masser af mål, masser af chancer. Jeg kan næsten ikke huske en kamp, hvor der ikke har været masser af mål. Så ja, en livrig kamp altid mod AGF. Nu har vi 20 meter ind til Jovanovic. Nu bliver Marcondes, og der ser vi det slå det her. Den her slag, den måde den står på i luften, Emiliano Marcondes, den kører hen over muren. Jeg kan huske fra kampen der, at vi faktisk pressede rimelig i bund på det tidspunkt, og vi kommer ikke til ret meget, og vi fører 2-1, men det er som om AGF er ved at komme ind i kampen og få overtaget igen. Så det er et rimelig vigtigt tidspunkt, at jeg får scoret på et frispark lidt ud af ingenting. Og efter jeg har set den et par gange efterfølgende, så det sjove ved det mål det er Mathias Jensen og Victor Nelsson, de står og snakker med dommeren, mens jeg står og koncentrerer mig eller løber til bolden. Der står de stadig og siger, muren skal længere væk, og så løber jeg bare til den, og det er nærmest som om de ikke engang opfatter, at jeg scorer, før jeg løber ud og jubler. Man kan også se i min jubelscene, det betyder rimelig meget det mål der, at vi kommer foran med 2 mål i en meget tæt kamp, hvor de var ved at komme tilbage. Ja, da du sagde, at det var en kamp, hvor jeg scorede 2 mål med AGF, så tror jeg faktisk, det var en anden kamp på hjemmebane, hvor jeg også scorede 2 mål. Så AGF har været for mig en dejlig modstander, hvor jeg altid har været spilleglad og vil gerne score mål. Og efter vi scorer 3-1 målet, der får de faktisk også mange chancer, og jeg kan huske Alex på målet, han tager nogle vanvittige redninger, og de kunne nemt have kommet tilbage i kampen. Jeg tror også, han tager et straffespark faktisk. Og så kører vi lidt mere omstillingsspillet, og vi får en omstilling til sidst med 10 minutter igen, tror jeg. Og jeg tror, at Jensen han spiller en gudebold ned i dybden til Bartolec, som så får straffespark. Og så tager jeg mig af resten, og jeg tror faktisk, jeg er ved at brænde den der, hvor den rammer helt op i sammenfoldningen. Og så den jubelscene der, den var rigtig fed, fordi de havde buet lidt af mig, hver gang jeg havde bolden. Så havde de AGF-fansene buet af mig og skiftet. Så da jeg scorede der til 4-1, så måtte vi lige ud og tysse lidt på dem. Jeg kan huske, Jensen han hopper også op på ryggen af mig, tror jeg, og laver den der ud til deres fans. Så det var en god dag, som jeg husker det. Jamen, besked til truppen vil måske være, at der kommer til at være run og fight på fra start af. Det er et AGF-hold, som kommer ud over stepperne og kommer ind i alle dueller. Og der vil jeg måske sige til holdet, at de skulle være kølige og selvfølgelig også gå ind i de her dueller og være klar fra start af.
give igen. Og måske prøve at irritere deres spillere lidt. De har en masse hvad kan man sige, gode duelspillere, og måske nogen, som går lidt over stregen nogle gange. Så der kan man måske vinde nogle point der.